alle sammen, og velkommen til den her video. Det er ikke et færdigt resultat, det er en anden negl, jeg har lavet, men så begynder vi egentlig. Men det færdige resultat kommer egentlig til sidst i videoen, men ja. Så har jeg sat tippen på, så begynder jeg egentlig bare at finde den shellac-farve, jeg vil have på. Det bliver bare sådan en basic lyserød. Første lag ind i lampen, og andet lag ind i lampen. Nu begynder jeg egentlig at finde de ting, jeg skal bruge fra. Mit dotting tool, mit sådan andet tool, det kan jeg ikke lige huske, hvad hedder, og så det der blad der. Sådan ser den ud, når den er færdig. I får det close-up. Wow. Og så skal du bruge den der blå farve og det der blad. Jeg starter med at bruge mit dotting tool. Der skal være en normal prik, en lidt højere op, og en normal en igen. Jeg håber nogenlunde, I kan se, hvordan det ser ud. I kan selvfølgelig lave 5 blade, men jeg synes også lige, det var lidt lettere at lave 4 blade, men altså det er jo jeres valg. Og jeg retter jo selvfølgelig til hen ad vejen. Det kan I jo også gøre, hvis der sker noget. Bum, så er der 4 blade. Så begynder jeg egentlig bare med at lave de der streger. Stregen skal være lidt buet dem mod siderne, og den i midten kan bare sådan gå lige ud. Jeg håber, I kan sådan se nogenlunde, hvordan det kommer sådan cirka til at se ud. Så altså, jeg laver 2 streger, og så en inde i midten. I kan lige få close up lige om lidt, når jeg er færdig. Sådan der ser det ud. Og så laver jeg egentlig bare lige resten. Sådan. Så skal vi til at lave den der streg ind i midten, når den lige har været i UV-lampen. Sådan. Så skal vi til at lave stregen. Den skal egentlig bare laves med den der lange en igen. Jeg starter egentlig bare inden fra midten af. Og så går jeg lidt ud, og jeg retter bare til, hvis der er noget, jeg synes, der er en fejl eller noget. Der kommer også nogle prikker på, men dem valgte jeg altså lige ikke at filme, fordi det gør jeg bare ikke lige. Så har jeg lavet prikkerne, håber jeg synes, de er flotte. Så skal der egentlig bare topcoat på, det gør jeg bare sådan ret hurtigt. Så skal den egentlig bare ind i UV-lampen. Sådan ser den egentlig ud, og sådan ser den ud, når den har været inde i UV-lampen. Tusind tak, fordi I har set med så langt. Håber, I har lært noget, og ellers bare vil følge med på min kanal for flere negle ting. Vi ses en anden dag. Hej!